Jeg hedder Lars, jeg er 47 år. Jeg er født og opvokset i Aalborg. Min far og mor var gift de første 6 år af mit liv, og der boede jeg sammen med dem og så min lillesøster. Jeg var den førstfødte, min fars og mors første barn. Man kan sige sådan 90'erne, op igennem 90'erne, der afsoner jeg næsten 7 års fængsel sammenlagt. Og man kan sige, at første gang jeg kom i fængsel, der havde jeg 8 måneder. Og de der 8 måneder, på en eller anden måde, så sad jeg jo sammen med nogen, der havde mere fængselsdom end mig, så jeg undskyldte, at jeg kun havde 8, fordi jeg var så lidt i mig selv. Og det er den der følelse, jeg snakker om tidligere også, at altså, det var aldrig nok. Jeg havde ikke en følelse af at være god, som jeg var, så jeg skulle altid præstere noget, og det var der min uærlighed, eller en anden taktik, jeg havde, der hed, hvad rager det mig, den sådan kom på banen. Og dem der, jeg sad sammen med, der havde 2 års fængsel, så undskyldte jeg de her 8 måneder, men så fik jeg selv 2 år. Så sad jeg sammen med nogen, der havde 4 års fængsel. Så undskyldte jeg, at jeg kun sad og kun havde at få 2 års fængsel. Det var også fordi, de var for dumme, og de havde ikke opdaget det. Og det var faktisk meget værre, end det, jeg blev taget for. Og så fik jeg på et tidspunkt, så fik jeg så 4 års fængsel. Eller jeg afsonede 4 år. Og så var jeg ked af det. Og så ville jeg bare gerne hjem. Jeg savnede mine børn. Jeg savnede en at have nærhed med. En kæreste, jeg savnede min mor og min far, og jeg var bare dybt ulykkelig. Så mit liv tog en anden drejning, hvor at, nu var det en anden form for selvmedicinering. Jeg var stadigvæk den der følelse af ikke at være nok og alt det, men nu var jeg også bare blevet ulykkelig, synes jeg lige pludselig. Jeg var syg og træt af at være syg og træt. Af det hele. Og nu nævnte jeg det der med fængsel og det der. Det var sådan op igennem 90'erne. Altså i 92, der fik jeg en behandlingsdom for et voldeligt overfald. Og der sad jeg i en døgnbehandling i 7 måneder. Men grunden til, at jeg synes, det var fedt, det var fordi jeg afsonede. Og det var da det ene sted i verden, man kunne afzone og så få sin kontanthjælp udbetalt hver måned. Plus jeg fik kostpenge, fordi det var sådan et socialpædagogisk sted, hvor at vi måtte være, som vi var. Og jeg skulle også lige falde til ro, og vi skulle have noget ordentligt at spise. Så de kunne ikke regne med, at jeg sørgede for at holde mig selv ved kost med min kontanthjælp. Så der var 800 om ugen i kostpenge til hver beboer i de der hus, vi boede i. Og når de så er brugt, hvis ikke der var flere, og ugen ikke var gået, så finder vi ud af det. Altså det var sådan rigtig pædagogisk, og det fungerer ikke for mig. Altså, før jeg mødte i den her behandling onsdag morgen, formiddags, det er tog i Vrå, og om lørdagen før, der lavede jeg apotekerknæk og stjal en masse medicin om natten på det her apotek. Og jeg havde 500 sovepiller og 1000 nervepiller med i behandling. Så var jeg sikker på, at jeg kunne holde ud til at være der. Så jeg fik lidt dårlig samvittighed, og da jeg blev installeret på det værelse, der undersøger de ikke min bagage, så jeg går over og afleverer et glas med 100 nervepiller, og så dem har jeg fundet i min kuffert. Og da jeg bliver udringet fra det her behandlingshjem 7 måneder senere, der ved en fejl giver de mig de piller der. Og dem æder jeg, det tager en time cirka at komme til Aalborg, og der har jeg et de 100 nervepiller, der er jeg tog. Så min første dag ude af behandling, der var jeg ved at dø af en overdosis af nervemedicin. Men nu blev det endnu værre.
Fordi nu vidste jeg, at jeg var en løsning. Jeg vidste godt, at jeg kunne blive stoffri, det havde jeg oplevet. Jeg kunne bare ikke finde ud af at forholde mig stoffri og være der. Jeg havde det så dårligt med mig selv. Jeg skammede mig så meget. Det, jeg skammede mig meget over, det var jo, der var jo masser af mennesker involveret i min livsstil og min måde at begå mig på. Og jeg kan sige, de der fængselsdom, jeg har fået, det var for vold, så jeg har også gjort mennesker fortræd. Jeg har også gjort mennesker fortræd, der ikke er blevet opdaget. Men jeg vidste. Jeg har haft mine børn på weekend. Og jeg havde en kammerat boende, en vi var fælles om nogle ting. Det handlede om at blive tatoveret og om at lave nogle penge, sælge nogle stoffer og så tage nogle stoffer, så vi kunne holde vores eget forbrug ved lige, eller gratis, kan man sige. Han er hjemme med mig, han har snydt nogen. Så der kommer nogle rockere og henter ham. Men jeg og mine børn er der. Begge to, den ene er 3 og den anden er 7. Jeg ligger og sover på sofaen, fordi jeg regnede med, at han holder øje med dem. Og så min ældste søn, han står og rykker i mig om natten. Og så siger jeg til ham, hvor er min kammerat henne? Det ved jeg ikke, far. Der kom nogle mænd og hentede ham. Og de havde en stor pistol med. Så de kidnapper ham der, mens mine børn så på det, og jeg lå og sov. Og jeg vågner igen næste gang ved, at politiet står og rykker i mig. Altså, jeg ligger stadigvæk på den her sofa, og de børn går rundt. Og jeg sidder en tegnefilm i DVD'en, eller i videoen, og så kan de jo passe sig selv. Så kan jeg sove lidt. Det er meget, meget... Jeg har så meget skyldfølelse over det der. Og det er bare en ud af mange historier. Altså, jeg stjal piller fra min far. Jeg stjal piller, penge fra min bedstefar. Jeg stjal piller fra min syge moster. Jeg er narkoman. Jeg er parat til at gøre hvad som helst for at holde sygdom eller abstinenser fra døren. Og jeg gjorde det, der skulle til i alt, hvad jeg foretog mig. Og det var, hver gang var det forfærdeligt at vågne op til. Så jeg skyndte mig at tage noget igen. Det kunne jeg ikke holde ud til. Jeg bliver løsladt i år 2000, og der er der udsolgt på alle hylder. Jeg bliver løsladt, og jeg kommer hjem, og jeg går op til min læge, fordi jeg vil gerne have min medicin. Jeg siger, det kan du også godt få, Lars, men vi skal lige på misbrugscenteret først. Jeg blev løsladt den 22. januar 2000. Og vi går ud på misbrugscenteret, og jeg har den her recept med alt det, jeg gerne vil have. Og så vil de gerne have mig i behandling, og jeg siger ja. Jeg siger ja til alt, fordi jeg sidder bare og kigger på den recept der. Og da de sådan godkender det, og gerne vil være med til at få medicinen, så går jeg. Og i løbet af en måned eller halvanden har jeg fået fyldt lidt mere på, og jeg får lidt flere piller, og jeg får nogle nye af den slags for at berolige mig, og jeg skammer. Altså jeg bruger alt det, jeg egentlig skammer mig over, det bruger jeg som undskyldning for at få stoffer også. For nogle af dem tager jeg ikke, dem sælger jeg. Ved siden af køber jeg lidt af nogle rockere, og det sælger jeg. Og så får jeg noget medicin, jeg godt kan lide selv, og det tager jeg jo. Sådan det var en stor mismask af alt muligt sådan. Og jeg havde det bare så skidt hele tiden. Jeg røg has om aftenen for at falde i søvn. Men før jeg faldt i søvn, så troede jeg, der stod nogen ude i mit køkken. Jeg turde ikke engang at gå ud for at tage en tår vand, fordi jeg var tør i munden, og det has jeg lige her røget. Men jeg kunne høre dem, der var på vej ind i stuen, og så falder jeg i søvn. Så jeg faldt faktisk i søvn hver nat de sidste 2 år af mit aktive liv med paranoia. Misbrugscenteret ringer til mig efter 1½ måned fra den første samtale der, og spørger, om jeg er klar til at komme i behandling. Og så siger jeg nej tak, fordi det var altså, nu gik det bedre. Og så fortsætter jeg 2 år på den måde der. Den 5. december 2002, der træder jeg ind ad døren på et behandlingshjem på Sjælland, en Minnesota-behandling. Og
der var jeg faktisk så syg, at selvom jeg blev medicineret for at blive stabiliseret, så turde de ikke at give mig mere medicin, men min krop, den var så abstinent, at jeg fik krampeanfald, og jeg fik former for fravær, hvor jeg var så syg, og jeg så ting, der ikke var der, og jeg var psykotisk. Men de kan rumme mig, og jeg må være der, som jeg er, med alt, hvad det indebærer. Og 13. februar 2003, der havde jeg første klient der. Og det var så fantastisk, at det næsten var skræmmende. Man kunne beskrive mig som en, der gik og holdt øje med, at der snart måtte falde noget ned i hovedet på mig, fordi det var for godt til at være sandt, det her. Man kunne måske... Altså, jeg har sådan et billede af fra tegnefilm, hvor at når man kommer gående på gaden, så får de et klaver eller et gammelt amerikansk køleskab i hovedet. Sådan, bare fra den blå himmel. Det var sådan noget, jeg var bange for. Og lykkelig samtidig. Jeg finder mig en kæreste i det her behandling. Og det var der meget ballade over, og det... Jeg gjorde alt, hvad der blev sagt i den her behandling. Jeg var virkelig lojal mod institutionens regler og sådan noget, i forhold til, hvordan jeg har levet hele mit liv indtil da. Men da de sagde, at jeg ikke måtte have en kæreste, så blev jeg vild og tosset, og så blev jeg hjem. Jeg tog ikke hjem. Altså, vi fik nogle ordninger med institutionen, fordi at, de kunne godt se, at hvis de gav slip på mig, og jeg gik, så... jeg havde jo ingen chancer for at forblive clean. Så vi fik nogle regler, og vi boede i udslusning og sådan noget sammen, og vi flyttede til Esbjerg sammen, og vi har været kærester i 10 år næsten, og er det endnu, og har et fantastisk liv. På et tidspunkt i mit misbrug, der fravælger jeg al kontakt med mine børn, fordi jeg kan ikke... Jeg elsker mine børn. Men jeg elsker heroin og amfetamin og alle de... Altså, jeg har ikke sådan en favoritstof. Mit favoritstof, det var, at bare det kan fixes. Og bare var jeg kommer væk. Enten havde jeg ingenting og var syg og gjorde alt, hvad der skulle til for at skaffe det, som jeg fortalte om tidligere. Og ellers så var jeg så skæv, at folk de var bange for at have mig på besøg og sådan noget, fordi at, så kom politi og Falk. Og der hvor jeg kom, der var det ikke fedt at have besøg af politi på grund af en, der var død af en overdosis. Eller en ambulance kom og gav en modgift på grund af en overdosis. Så kom politi også. Så da jeg fortalte, at jeg havde... Som jeg sagde med min kæreste, og jeg har et godt liv nu og alt det. Altså alt det, jeg mistede, det har jeg fået igen. Jeg har kontakt med mine børn. De er voksne og flytter hjemmefra og sådan, så det er ikke hver dag. Og de hænger ikke i rør og skal snakke med deres far en gang om ugen og sådan. Men de ved, jeg er der for dem. De ved, jeg er stabil, og man kan stole på mig i dag. Og at jeg er ærlig. Så de ringer. Eller jeg ringer til dem. De kommer og holder jul med mig og min kæreste. Min kæreste, hun hedder Debbie. Og hun har 3 drenge, og jeg har 2. Og så holder vi jul sammen. Nogle gange med dem alle sammen, nogle gange med nogen af dem. Fordi de har jo også fået et liv og kæreste og familie den vej. Så vi må dele dem med nogen jo. Jeg har været ansvarlig 10 år at tage ansvar for mit liv. Jeg har fået arbejde, jeg har fået uddannelse. Mit liv drejer rimelig meget rundt om misbrug stadigvæk. Både misbrug og om, hvis man kan sige, bedring ved at komme fra misbrug. Om personlig udvikling og sådan noget. Jeg har sådan nogle fast ting, jeg gør. Jeg mødes med andre, der har haft... Det er ligesom mig. Mit netværk består af, en stor del består af stoffri narkomaner. Og jeg bruger selvhjælpsgrupper.
jeg har også fået en stor udvikling ved at uddanne mig og blive lidt mere moden og voksen. Jeg studerer dynamisk psykoterapi. Jeg har stor interesse i dobbeltdiagnostiserede mennesker og prøver at gøre mit for, at der er plads og rum til, at de kan være, som de er, og den hjælp, de har brug for. Forståelsen for, hvorfor de er, som de er. Altså, jeg er jo en af dem. Jeg havde sgu nok en... Hvis jeg var blevet undersøgt som 20-årig, så havde jeg nok fået en af de der ADHD-diagnoser. Eller... dengang, der hed det bare adfærdsvanskelig. Og uden for pædagogisk rækkevidde, så kan han passe sig selv. Det vil jeg gerne være med til at gøre noget anderledes omkring. Så det er sådan mit fokus og min interesse, det er i dag. Ja. Jeg vil sige noget, der måske er lidt provokerende nu. Men man har et røvhul på junk. Så fjerner man junken. Så er der røvhul tilbage. Og så skal man til at udvikle sig og lære at leve på en ny måde og begå sig i verden. Det skulle jeg være i fælde. Så der skulle... Altså, jeg kan ikke sætte mig ned og tænke en ny måde at leve på. Men jeg kan leve mig ind i en ny måde at tænke på. Og det er det, jeg har gjort. Og min tro er, at det er det, jeg er nødt til at gøre hele mit liv, resten af den tid, jeg har. Ja. Ja, det var min historie.